fået en mail. Åh gud, Jørgen, hvad siger du? Har vi fået en mail? Ja. Hvad er det for, Jørgen? Jeg forstår ikke, det er min ekspert, for du er heller, Jørgen. Ej, det er for eleverne fra CSU. Er det fint? Hvad står der? Læs højt, Jørgen. Der står i anledning af Frederik og Marys familieforøgelse med det sunde og raske tvillingebarn. Jeg tvivler, Jørgen. Og eleverne fra CSU Holbæk samlet ind i forbindelse med deres årlige skolefest. Jeg lever vil gerne ønske Frederik og Mary til lykke. Og I vil gerne ønske støttesangen Afrika. Og her Afrika, Jørgen. Og det er ikke alle børn, der er så heldige at være født i dag i Danmark. Ej, ja. Åh, Jørgen, Afrika, kan du huske? Det må vi altså prøve i dag. Det er vist det eneste land, vi har været i, Jørgen. Og ja, det er rigtigt. Men pas på de farlige dyr, så husk at rydde dit ud op, Jørgen, i bilen. Men selv ikke spise mit pat eller din. Ja. Ja, ja, ja. Nå, men her kommer Afrika!
Åh, oh, ja, det er rigtigt. Oh, jeg tænker lige på de farlige dyr, den dejlige varme, den lige er. Åh, oh, jeg kunne godt tænke mig at komme derned på et andet tidspunkt. Jo, oh, men bare så travlt i det radio, så de når vi nok alle, det skal du se. Nej. Men en skøn dag. Ja, ja, det glæder jeg mig allerede at sige. Hallo? Har vi jo været igennem? Ja, det kan du fandme regne, hvad du har. Nå, for søren. Har vi set dig sur der? Ja, det er sgu da klart, når den idiot til min kæreste har glemt min fødselsdag igen. Åh, oh, Gud, Jørgen. Det tror jeg ikke, du kunne glemme den, Jørgen. Nå, nej. Det er jo vildt at give sin kone eller kæreste gave. Men det glemmer jeg jo ikke igen. Og det siger du ikke. Du kender ham jo slet ikke. Nå, nej, men måske må du høre en sang, der fortæller ham, hvad han skal. Ja, det kan man godt sige, for han skal nemlig bare tage og bokke af. Gud, nej, Jørgen, okay. Jørgen, hvad er det sprog, Jørgen? Jo, det er jo rent over for pengene, men Anna, det vil sige noget for dig. Hvem er de der kære til det kamp? Kære til kampen? Ja, til kampen til kære. Ja, for en klok. 15:30. Åh, oh, det var en gelette. Hvor stor er munden? Hvor fanden skulle jeg vide det fra? Jo. Jeg troede, du vidste, men her kommer til at fuck af. For du er et mega lækkert sind. Jeg har fundet roen i mit liv. Som et lyn fra himlen, hvad fanden sker der? Yeah.
nu er programmet ved at være slut for i dag. Men Anna, hvor bliver de der kære af? Oh, jo jo, de er på vej. Ja, det siger hun jo hver gang. Har vi en sit, der lytter igennem? Ja, du taler med Max, og jeg er nok den største nephew-fest, der er gået på to ben. Jamen, har du været til nogen nephew-koncerter før? Ja, i år 2007 til Roskilde Festival. Åh, det var nok. Så er kære, jo. Endelig er kære. Se, du kan lige lægge om lidt, du vil. Åh, oh, jeg tager den anden om. Så tager jeg bare den anden, jo. Det er jo det, jeg gør. Ja, men undskyld, jeg snakker på en anden måde. Nej, det er helt op. Bare lidt spændt noget nephew-center. Husk det.